bringes ud, der hvor hjerneskaden er, der hvor de har brug for vores ekspertise. Så fra min side, velkommen til. Jeg håber, vi får en rigtig spændende dag. I det hele taget, det her med, at seksualiteten er et lidt tåget landskab. Måske fordi vi mangler sprog til den. Måske fordi, at den er kompleks og vævet sammen med en masse ting. Det kan der være mange forklaringer på, men det er i hvert fald det er også sådan, det opleves. Rammen for det her handler om seksualitet som rum og relation. Og det handler om, at det her at forstå, eller skabe en forståelse af botilbuddet som et ret specielt sted. Som også skaber nogle noget særlige relationer, og som giver en tilsynekomst af en seksualitet, som kan virke lidt arbitrær. Her tænker jeg på, at det kan være en erektion i badet, det kan være en udløsning i kuglebadet eller i spabadet, og det kan også være nogen, der får et kig ud af at få en klyks. Eller et kig ud af, at det er personalet, der sætter pornofilmen på. Fantasi og selvbekræftende forestillinger også sådan udgør en pladsholder for seksualiteten og giver et seksuelt rum. Så opleves der forandringer af seksuallivet i negativ retning, som også bekræftes af en masse andre studier. Men der synes faktisk også at være en accept af det. Jamen, jeg synes, at dagen har været rigtig spændende. Det har været en vekselvirkning mellem noget faktuel viden og så debatter rundt omkring ved bordene. Jeg tænker, at vi har sådan vekslet mellem et niveau, som er sådan meget konkret omkring borgerne, med en masse fagfolk, en masse seksologer og seksualvejledere, som har været på banen og sige noget om nærhed og seksualitet, og sådan noget faktuel, faglig viden, som har bidraget ind i det. Og jeg tænker, at hvis det arbejde, som skal foregå omkring borgerne, skal være kvalificeret, så skal vi have den faglige viden ind tæt på, og det er der, hvor medarbejderne er omkring borgerne, i hvert fald når vi snakker botilbud selvfølgelig. Så jeg tænker, at det har været rigtig inspirerende at få noget faglig viden til at gå hjem og kvalificere den debat og det arbejde, vi gør tæt på borgerne. Det var en rigtig god dag. Seksualitet er et vigtigt aspekt af et helt liv, og det at være menneske.